Du siger stelforbindelse. Altså, det vil jeg ikke lægge hovedet på. Nej, det tror jeg. Det er min vurdering, at det er en stel, som fælles tager neutrale lamper og omdrejningstæller. Ja. Det er sgu ikke engang, der er en af de andre lamper, der ikke... Nej, det kan jeg simpelthen ikke huske. Fordi jeg har rodet lidt med, men... Ja. Og det er, jeg kan se, det linsen har ved åbnet sig. Der er nogen, der har røget med før. Og det er ikke unormalt, det har haft andre, hvor... Ja. Og jeg vil sige, sådan en forlang 16,5, det skal han også koste. Men jeg har en reparationsmanual, den kan du få med ledningskibaren. Helt skidt i den, hvis kongen han. Er det med omregistreret på plader? Nej, de har en ingen plade. Og der kommer i sig til at kunne stå i papir, når de har købt det reservedel. Det er nødt til at skrive, når jeg skriver ud af den. Ja, så skriver jeg, at den er solgt til reservedel. Ja. Man kan sige, at det er jo sådan set lidt åndssvagt at plader på nu på en måde. Der, ikke? Jo, den kan de godt stå til at blive en sætte plader på. Det er da ikke bestemt. Men det er jo mere det der med at få en omregistreret. Det skal jeg ikke finde. Jeg kan også nok sætte plader på, så er det så ovenpå. Ja. Ja, for den er synet til forhandler, den er ikke synet til et eller andet. Det er lige mig, jeg synes, det er omregistreret. Det har jeg ikke sige. Det er altså med vores dejlige håndboldprofessor kan fortælle om dagens håndboldspiller. Har du et gæt på, hvem det kan være? Så er der så sendt en sms-besked. Du starter med at skrive ANR, laver et mellemrum, navnet på dagens håndboldspiller og dit eget navn med, og sender besked til 1231. Det koster 1 krone plus almindelig sms-takst. Altså ANR, mellemrum, navnet på, hvem der kan være dagens håndboldspiller og dit eget navn med, og sender til 1231. Ja.